Sirenerne hylede over Rødbyhavn, da der kl. 19.01 blev slået store alarm på grund af brand og røgudvikling fra Codan Medical. For angsten for giftgasser var første prioritet. TV Lolland var hurtigt til stede og fik en snak med indsatslederen. Jeg står her med indsatslederen Hans fra Lolland Brandvæsen. Kan du fortælle os, hvad det er, der er sket? Jamen det, der er sket, det er, at der opstår et brand i et meget værksted inde i produktionen. Der blev kørt alarmer her. Er det rimelig alvorligt, eller er det sådan lige... Ja, da vi lander hernede, vi får alarmen kl. 19.01, og da vi lander hernede, der er det kraftig røg fra en stor port og nogle vinduer ind fra Mærleværkstedet. Vi har svært ved at finde ud af, hvad det er for noget væske, der er derinde, så derfor så slår vi et niveau højere alarm, og det vil sige, at vi varsler. Det gik nogenlunde den her gang, det er ved at være på plads. Aner man, hvad brandårsagen er? Vi har en formodet mistanke om, at det kan være noget elektrisk, men vi er ikke 100%. Det kommer brandteknikere på i morgen. For at undersøge sagen nærmere. Vi skal ikke forstyrre dig mere i dit arbejde. Tak for dem. Det var så let. Efter at have talt med indsatslederen, havde vi fat i en af de ansatte, som ikke ønsker at udtale sig officielt. Men hun fortalte, at hun havde været på vej ind med nogle bakker, og pludselig observeret noget ild inde i lokalet, og højst sandsynligt under en tørretumbler eller en vaskemaskine. Vi har prøvet at få fat i nogle af de ansatte hernede, men der er ikke nogen af dem, der har lyst til at udtale sig. Men umiddelbart ser det ikke ud til at være så slemt, som det egentlig er banket op til at starte med. Man har åbenbart kørt et niveau højere, end det var nødvendigt, men så selvfølgelig hellere det, end noget går galt.